Stormen Bodil var hård ved skovene. Storm kombineret med en våd skovbund. Det er den værste kombination. Det ses tydeligt rundt i de sønderjyske skove, selv her den første søndag i det nye år 2014. Her ligger nemlig gran, bøg, eg og venter på at blive ryddet op i tusindvis af kubikmeter. Det kommer til at tage rigtig lang tid og vil være forbundet med livsfare for skovarbejderne. Det samme gælder altså stadigvæk en skovtur i blæsevejr det kommende stykke tid. Der er stadig masser af træer, der er på vej ned i skovbunden. De hænger lige fast med en gren eller to. Idé, optagelse, klipning, tekst, indtaling. Erik Ekvad Petersen, Metropa Web TV.